Første gennemløb i Farmstrup, og så starter vi selvfølgelig med at pulle op i Superstandard 2. Det er Michael Larsen og hans kort. Standard under hjelmen, det kan jeg garantere for. CO2-kompenseret. Der bliver plantet noget skov et sted for at kompensere for det CO2, der nu bliver sendt af sted her.
Hvad er det? Når det er det til alt, de er